Goddag. I den her videoblog der vil jeg tale om købers fortrydelse. Købers fortrydelse det er noget, alle mennesker kender, ofte kun som kunder. Vi glemmer det tit, når vi er sælgere. Hvad er købers fortrydelse? Købers fortrydelse er gift i salgets bæger. Det er gift for den måde, vi skal køre vores forretning på, og på de kunder, vi skal have i fremtiden. Købers fortrydelse det er, når køber efter købet har fortrudt, at de har købt. Og selvom det er voksne mennesker, og selvom de har taget et klart valg om at købe produktet, så er det altså således, at 85-90% af alle dem, der fortryder, de har købt det, de lader denne fortrydelse, altså fortrydelsen over, at de har købt noget, reflektere tilbage på sælgeren. Det er altså sælgerens skyld, at de har købt det. Også selvom sælgeren i og for sig er uskyldig, han eller hun har jo bare talt med dem omkring det produkt, han eller hun havde. Så hvorfor er det sælgers skyld? Det er det, fordi at sælger bliver associeret til en dårlig beslutning. Og langt de fleste tænker faktisk så langt, de tænker faktisk, at det var sælgeren, der overtalte mig til, at jeg skulle købe det her. Det var sælgeren, der var god til at sælge, så nu har jeg købt den her jakke, eller det her aggregat, eller hvad det nu er, man har købt. Nu har jeg altså købt det, og nu har jeg fortrudt, jeg har købt det. Det andet problem, det bliver, at det, de har købt, minder dem om en dårlig beslutning. Og når de minder om en dårlig beslutning, så bruger de det næsten ikke. Eller hver gang de bruger det, kommer de til at tænke på det. Og de så kommer også til at tænke på, hvem de har købt det af. Så hvis du er sælger, så skal du være meget fokuseret på at sikre dig, at dine kunder aldrig får købers fortrydelse. Og hvordan gør du så det? Ja, det gør du kun på en eneste måde. Det er ved at være sikker på, at de er klar over deres valg. Men det har du ikke nødvendigvis lyst til som sælger. Som sælger har du lyst til, når de først har sagt ja, og så får lukket ordren hurtigt, inden de fortryder. Men du har ikke råd til, i den her verden med Facebook og med internet og med Trustpilot og hvad ved jeg, der har du simpelthen ikke råd til, at de fortryder, når de kører fra dig. Du har ikke råd til, at kunden fortryder det, fordi lige pludselig, så kan de mangfoldigt gøre det for hele verden. Så hvad gør vi? Ja, vi er tilbage til de 5 gode spørgsmål. Vi er tilbage til spørgsmålet omkring, hvorfor vil du købe det? Hvad har du i dag? Hvad er du glad for? Hvad har du udfordringer? Nu du vælger det her, hvordan er du så sikker på, at det her er det rigtige produkt for dig? Således at kunden bliver bevidst gjort om, at de har valgt dette produkt. Og ja, kære sælgere. Det kan resultere i, at en kunde, der lød, som om de var helt sikre, kommer i tvivl. Og det kan også resultere i, at den kunde, der kommer i tvivl, rent faktisk siger, ej, ved du hvad, jeg skal lige tænke lidt mere over det. Og det er noget lort i den gamle måde at tænke på. Men det er det ikke i den nye måde. I den nye måde er det godt. For du har ikke råd til købers fortrydelse. Du skal altså sikre dig. Du har lyttet til din kundes behov. Og du skal sikre dig, at kunden er klar over, at kunden har taget et bevidst valg om at købe det her produkt. Det er nemmere sagt end gjort. Det betyder, at du skal lytte til kunden, og det betyder, at du skal stille kunden spørgsmål, hvor du jagter naget. Du skal faktisk få kunden til at argumentere for det. Og jeg ved godt, det kan være svært at forstå det her, men jeg har selv for nylig været i situationen, hvor jeg sad over for en meget, meget stor kunde, som jeg ikke kunne forstå overhovedet ville diskutere det med mig, fordi de har faktisk interne trænere hos den her store, store kunde. Så det jeg gør er, at jeg spørger kunden ad, hvorfor har du spurgt sådan nogen som mig, en ekstern leverandør af salgstræning, hvorfor har du spurgt mig? Og kunden svarer i 2,5 minutter, argumenterer kunden for, hvorfor kunden mener, at kunden skal have en ekstern leverandør til den træning, de nu vil have. Det er den mest overbeviste stemme, de overhovedet kan høre, deres egen. Da kunden var færdig med at tale i 2,5 minutter, spørger kunden, er du ikke enig? Meget enig, jeg er super enig, det er bare bedre, at du hører dig selv sige det, end jeg siger det. Og dermed forsikrer jeg mig selv imod, at køber aldrig får købers fortrydelse, når køber har købt noget af mig. Og det skal du også gøre. Spørg ind til, når de har sagt ja, er du sikker? Fordi så vil de begynde at argumentere for, hvorfor de er sikre, og så mindsker du købers fortrydelse. Det er selvfølgelig også, at hvis du har lært at manipulere med mennesker, så de får lyst til at sige ja til dig, så skal du aflære det igen. Du skal simpelthen aflære, at du ved din utrolige charme og veltalenhed kan tale kunden ind i at sige ja. Du skal være helt sikker på, at kunden rent faktisk har lyst til at købe dit eller dine produkter. Købers fortrydelse er gift i bægeret i salget, fordi det vi skal leve af, det er kunder, der køber af os igen og igen og igen. Og det gør de ikke, hvis de fortryder, at de købte hos dig allerførste gang. Jeg håber rigtig meget, at det her har givet dig klarhed over, hvad købers fortrydelse er og hvordan du undgår det. Rigtig god fornøjelse ude i salgets virkelighed.